Champions League semifinale Real Madrid mod Bayern München. Hvis jeg gav dig 100 kroner, Mikkel, hvor vil du så sætte dem hen? På krydset. Jeg tror, at vi har afgjort i den anden kamp, og jeg tror heller ikke, der er nogen af holdene, der vil være decideret utilfredse med et kryds i første kamp. Hvad siger du, Per? Uafgjort, det lyder meget plausibelt, men jeg vælger at gå efter et festfyrværkeri i begge ender, så jeg er helt op på over 3,5. Over 3,5 mål. Jeg tror faktisk også, at begge hold scorer, men jeg tror, at Real Madrid laver en enkelt mere end tyskerne, så jeg spiller et ettal. Real Madrid så i den første kamp, og så returkamp, må vi så se, hvad vi finder ud af til den tid. Alle spilmuligheder kan du som altid se inde på unibet.dk.